Hej og velkommen til endnu et afsnit af Livet under 2. verdenskrig. Jeg er Tina Jensen, og i dag vil vi se nærmere på livet som barn under 2. verdenskrig. Med mig i studiet i dag har jeg Konrad Unterberg, som vil fortælle lidt om sin oplevelse som ung jøde under 2. verdenskrig. Velkommen til dig. Mange tak til dig. Jeg er lidt forkølet, men ja, goddag. Konrad, hvordan var din oplevelse af at være ung jøde under 2. verdenskrig? Jeg følte mig utryg, uønsket og udstødt i samfundet. Allerede tilbage i starten af 1930'erne, hvor nazisterne fik større og større indflydelse i den tyske politik. Jeg havde hørt om Adolf Hitler og hans manifest Mein Kampf med den hårde racepolitik, hvor mit folkeslag blev betragtet som djævler, og jeg frygtede, at Tyskland ville acceptere hans holdning og lade ham komme til magten. Som bekendt blev han Tysklands fører, og jeg kunne se frem til at blive nedstirret af mine tidligere kammerater, skifte skole og holde mig væk fra nogle offentlige steder. Det var dog værre for mine forældre, som begge mistede deres arbejde. Vi så mange af vores bekendte flygte til udlandet, men altså, vi havde ikke selv råd til det, så vi blev, hvor vi var. Jeg ved jo, at du mistede dine forældre i krigen. Hvordan skete det? Jo, nu skal du høre. Jeg husker det tydeligt. Mine forældre og jeg sad i stuen, da min far ude af vinduet så soldater kom marcherende. Han for op fra stolen og råbte: "Soldater!" Min mor tog hårdt fat i min arm og gjorde mig ned i kælderen. Vi gemte os under bordet, hvor hun sad og knudede mig og blev ved med at gentage det samme ord. Det skal nok gå, Konrad. Vi kunne høre støj, tumult ovenpå, og min far der råbte: "Hvor er de? Jamen, jeg er alene. Hvor er de? Der er ingen andre." Så blev der stille i meget lang tid, og man kunne høre en bil køre væk. Pludselig blev døren sparket ind af en soldat. Min mor holdt mig for munden, og jeg kunne mærke, at hun rystede. Soldaten så sig kort omkring. "Der er ingen herinde," sagde soldaten. Med et lykketræf var vi ikke blevet fundet. Så du nogensinde din far igen? Lad mig nu lige tale færdigt. Jeg så aldrig min far igen. Jamen, hvad gjorde du din mor så? Vi stak af. Da der havde været ro længe, viskede min mor til mig: "Vi fik over til onkel Hermann om os der Ingrid." Da vi kom ud af huset, erfarede vi hurtigt, at der stadig var soldater i området. Vi forsøgte at løbe, men min mor blev skudt, og jeg blev taget til fange og sendt til den nærmeste koncentrationslejr. Koncentrationslejre? Ej, det må du lige fortælle videre. Jo, nu skal du høre. Vi arbejdede fra tidlig morgen til sen aften og fik meget lidt mad. Man nåede ikke at skabe nogle tætte bånd med nogen, fordi at folk ofte enten døde eller blev overflyttet. Men så var der Gunnar. Ham blev jeg hurtigt venner med. Gunnar har lært at lave cigaretter i sit hjemby, hvilket var populært blandt soldaterne. Og han fik ofte lov at tage til den nærmeste by for at producere cigaretter til dem. Hej. Og en dag blev jeg smuglet med. Fra byen stak vi af. En ældre kvinde fandt os og forbarmede sig over os. Vi fik lov at bo i en skur, hvor hun gav os mad og vand hver dag. Og hun skulede os, da der kom soldater. Og der boede vi, til krigen endte. Hold sikkert en masse, du har været igennem. Men tiden løber fra os. Vi bliver nødt til at sige tak for i dag. Tusind tak, fordi du vil dele din historie med os. Og se med næste onsdag kl. 20, hvor vi vil se mere om livet under 2. verdenskrig.